Mig og Pede har arbejdet sammen i det her lidt løjerlige partnerskab, vores meget tværfaglige team, psykolog, møder og rapper, vores akademiske punkband, som jeg plejer at kalde det, i 10 år. Vi har 10 års jubilæum i år, det er ret vildt. Så vi har holdt mange 100 shows og foredrag sammen. Og vi har også udgivet en bog sammen, der udkom tilbage i 2018, der hedder Aktivt Kreativ, hvor vi arbejder med at bruge Pedes lidt mærkelige faglighed som freestyle-rapper til at udforske og illustrere, hvad der sker hos os mennesker, når vi tænker kreativt i bred forstand. Jeg tror en erkendelse, som der er så fed, er at det hele nu til dags handler om hastighed. Det er let noget, vi kan glemme nu. Nu til dags er det vigtigt, man iagttager det lynhurtige tempo. Vi havde den med Godmorgen Danmark på udgivelsesdagen, og var sådan, se, vi har lavet de her billeder med AI, er det ikke fuldstændig science fiction-agtigt sindssygt? Så Pede, det synes jeg, vi skal prøve at lege med dig. Vi skal se, om vi kan gøre dig til en cyborg ved hjælp af kunstig intelligens. Det bliver rart nu. I gamle dage benyttede folk sig allermest af Yahoo. For ikke at fail, så handler det om en kalenderintegration i ens Yahoo-mail. Vi har nemlig lige konstrueret en AI-baseret freestyle-rapper, der hedder AIB. Jeg ser powerpoints med flade diagrammer. Mit vers tager dit pitch og kaster det i flammer. De snakker om målgrupper, segment og profil. Jeg snakker om beats, om flow og om stil. Vil du finde dig i det? Altså, AIB, du dissede mig fra et foto, men kunne ikke engang se, at det her var en sort polo. Og lige meget om jeg har en t-shirt eller en ternet skjort, så vil jeg sige tilbage, at du ligner det værste lort. Jeg hørte din snak, men nu ser jeg kun ord. Du kaldte det en poli, men kameraet er sort. Du kaldte mig en gammel MacBook, forudsigelig rim. Jeg er quantum, du er floppy, jeg sprænger dit scheme. Så drop nu det der med at kappe min ledning, for selv uden net er min freestyle en redning. Pede B og AIB, mine damer og